there I was, back in the wild again. And I felt right at home, where I belong. I had that feeling coming over me again, just like it happened so many times before. Yeah. Like an old good friend, makes me feel warm and good inside. And I knew his name, and it was good to see him again. 'Cause in the wind he's still alive. Oh, Fred Bear, walk with me down the trails again. Take me back, back where I fucking A, man. Nej, er det rigtigt? Ja. Nej, hvor fedt. Fedt! Og ja, prøv at se, hvordan den er skåret op. Du har kappet helt halsen over på den. Ja. Yes! Det er fedt! Jeg tænkte, han har bare fået 3 gæs. Jamen, men kunne du se mig herovre, eller? Ja. Og den kom bare perfekt. Ja, det gjorde den. Den stod derhen længe, så tænkte jeg, nu går den videre. Den går den bare ikke længe, så tænkte jeg. Og så kunne jeg bare se, da den var helt henne, og tænkte, hvorfor har jeg ikke et skud? Hvorfor har jeg ikke et skud? Så nu stod der og tænkte, nu håber jeg, det var med bue, fordi jeg har haft skud til nok. Men jeg lyver ikke, hvis jeg siger, at der er i hvert fald 10 duer, der har sat sig henne i magnet. 10 duer, der har været helt nede, Ja. og så lige inden de har sat sig i fløjten igen. 3 gæst, jeg har kunne have haft skud til. Jeg tænkte, Yes! ja, fedt, mand. Fedt, mand. Nej, med buen, mand. Ej, sindssygt, den er blevet. Altså, man kan så sige, skuddet sad jo ikke helt perfekt, jo, eller? Ej, men den løb med det samme. Det er ligesom om, den har ramt knoglen, og så lige, så kan du godt se sådan ind i ligesom smuttet, og så skår den hele halsen op på den. Den ramte, ja, og sådan kørte den vej. For jeg tænkte, det var da mærkeligt. Så jeg ikke huske, om jeg kunne så se blodet, det sprøjtede ud af den. Når du kan køre det jo, vel? What a beautiful day. Buejagt. Der blev til buejagt. Og det skal selvfølgelig fejres på behørig vis. With great beard.